Hej, mit navn det er Claus Mikkelsen. Jeg er indehaver af hotpaper.dk. Vi beskæftiger os med miljøisolering, og i dag der er vi ude på en opgave, hvor vi skal se, hvordan et miljøisolering foregår. Vi kan starte med at tage materiale her. Det er papirgranulat. Det kommer i en komprimeret sække her på 12,5 kilo. Og det får vi fra den tyske fabrik Damstang. Og de leverer en klasse 37 isolering. En rigtig god kvalitet, og det støver ikke ret meget. Noget, der hedder X-Flow. De leverer en høj kvalitet maskiner, som der har en rigtig god trykmåler. Altså vi måler trykket, vi blæser i hulmuren for at kunne garantere, at det ikke skal stå og sætte sig over tid. Da vi skal minimum ligge på 44 kilo per kubikmeter. Det er det, at isoleringen den skal have i væggen, for at det ikke sætter sig. Vi kan se hernede, hvis vi kigger ned i selve apparatet her, så kan vi se, at der er nogle, det er ligesom en blander her, og så er der et spjæld, hvor det ryger ned igennem isoleringsmaterialet. Det bliver delt lidt rundt her, og så bliver det sat under tryk, og så bliver det kørt ud igennem nogle slanger. Slangen, som der går ud her, det er en 3-tons slange, som er transparent, så vi kan se, at der hele tiden er et godt flow i det. Vi har trykmåler her, og den står på de her 235, som den skal have der, millibar. Og så er der lidt timetæller og lidt forskelligt. Det vi ser her, det er en hulmur. Der er taget en del sten ud, fordi at den er muret med faste bindere. Som vi kan se her, så er de taget ud, så hullerne er faktisk lige her ved siden af hinanden. Og det er simpelthen for, at vi kommer ind i alle små hulrum og får isoleret. Så er man klar til at isolere.